I dag er det 3 år siden, mit liv blev vendt på hovedet. Jeg fik konstateret en tumor i hjernen og blev opereret. Livet, som jeg kendte, det faldt fra hinanden. Jeg er ikke den samme længere. Det er så uretfærdigt mod min familie. Jeg ville ønske, jeg kunne finde en årsag til den tumor. Noget, jeg havde gjort forkert. En fejl ved mig. Hvorfor skulle det gå ud over Freja? Men der er ingen speciel grund til, at det lige blev mig. Det var tilfældigt. Det var skæbne. Og hvorfor skulle det gå ud over Dan? Det er mig, der er skyld i, at vores kærlighed ikke er den samme længere. Nej, det er tumoren, der har forandret vores kærlighed. Men den har lært mig, hvor dyrbart hvert et øjeblik er. Duften af kaffe. Duften af lufttørret vasketøj. Et kys. Lyden af en mand, der renser tagrender. På trods af alt det rædselsfulde, har livet fået en ny dimension. Jeg ved ikke, hvor længe jeg er her. Men jeg er her endnu. Sig det højt. Tal om det.